Jeg hedder Christian Bode, er 16 år og går på Hjemly. Jamen, jeg hedder Stine, og jeg kommer fra Svendborg, hvor jeg har spillet fodbold, og nu spiller jeg herude. Velkommen til et kig indenfor på Hjemly. Det er en idrætsefterskole, der ligger i Hillerslev midt på Fyn. Hjemly er for 9. og 10. klasser, der brænder for deres sport. Der er 184 elever. Christian er en af dem, og han vil noget med sin basketball. Jeg vil blive så god, jeg overhovedet kan. Højst muligt komme til at spille første division. I kassen! Så er der også alle dem som Stine, der bare elsker deres sport. Det betyder, at jeg er glad hele tiden. Jeg er rigtig glad, når jeg spiller fodbold. Og så det, at jeg kan få lov til at gøre det hver dag herude, det er bare dejligt. Der er 4 linjer på Hjemly. Fodbold, håndbold, badminton og basketball. Jeg står herude med boldene. Vi har prøvet den før. Camilla er på kassen. Trænerne er nogle af de bedste. Vi elsker sport, det er grunden til, at vi er her. Blandt andet basketlinjen, de er hårde hele tiden, træner rigtig, rigtig meget. Når de her har fået halvandens, hvad gav du dem 90 minutter? Der er også alt det andet, det der skal til i hverdagen, når det ikke lige handler om sport. Og så er der kammeratskabet med de andre elever efter lange dage på Hjemly. Der bliver snakket rigtig meget sport, men vi kan også snakke om alt andet. Det behøver ikke være det eneste, vi snakker om.